Dag og velkommen til anden del af vores gennemgang af diagrammer i Excel. Og vi vil her vise punktdiagrammet, også kendt som scatterplot eller XY-diagrammet. Jeg har her gennemgået et eksempel for en standardkurve, hvor vi har lavet nogle absorbansmålinger i triplikater. Det vil sige, at der er tre målinger for den enkelte prøve til nogle forskellige koncentrationer. For dem har jeg udregnet middelværdierne, som jeg gerne vil have plottet ind i mit diagram. Så jeg vælger først diagrammer, charts-menuen og scatter. Og her vælger jeg så mark scatter, så jeg kun får vist punkterne. Får nu mit diagramområde frem, som med søjlediagrammerne, som jeg kan justere størrelsen på og placere, hvor jeg ønsker i mit ark. For at indtaste data, gør jeg som før, og højreklikke på diagramområdet og sige Select Data. Får nu min arbejdsboks frem igen, som ligesom før, hvor jeg kan tilføje forskellige måleserier. Det gør jeg ved at sige Add, og jeg kan så tilføje så mange, man har lyst til, eller fjerne dem, hvis de ikke skal være der. Denne omgang har jeg kun brug for én. Jeg giver først mit diagram et navn, som kan vælges fra jeres Excel-ark, eller I kan skrive det direkte ind her i feltet. Jeg vælger derefter mine x-værdier, som er mine koncentrationer, og derefter mine y-værdier, som er mine middelværdier for absorbanserne. Igen kan jeg følge med undervejs og se, at min diagram ser ud, som jeg ønsker det. Og da jeg nu er færdig med at indtaste data, kan jeg lukke min data-arbejdsboks. For at kunne følge med eller bruge min standardkurve, kan jeg vælge at sige, at jeg vil have vist en regression for min data, eller kendt som en tendenslinje, og det gør jeg ved at markere mine datapunkter i diagrammet og højreklik på dem. Herefter siger jeg vælg Add Trendline, eller vælg tendenslinje på dansk, og Excel laver nu et foreslået regressionsanalyse af mine data, og vælger så den, den synes passer bedst, og her har den valgt en linær, som også er den, vi skal bruge. Man kan bede Excel om at lave en anden regressionsanalyse, enten logaritmisk eller eksponentiel, eller en af de andre, der er til stede. For at få vist en funktion for min regression, går jeg ind i Options og siger Vis funktionen, og jeg vil også gerne have vist min R-kvadreret værdi, som viser, hvor god min regression er. Jo tættere på 1 min R-værdi er, jo bedre er min regression. Det kan være interessant at se, hvor god jeg har været i mine målinger, og til det kan jeg få illustreret mine standardafvigelser, som jeg har udregnet i mit diagram ved hjælp af fejllinjer. Fejllinjer kan jeg tilføje ved at markere mine datapunkter, gå op i Chart Layout og vælge arrow bars eller fejllinjer i den danske version. Herefter siger jeg, at jeg vil have vist mine fejllinjer med standard afvielse, standard deviation. Og den viser til at starte med en standardværdi, og den viser både for vandrette og lodrette fejlværdier, og jeg er kun interesseret i de lodrette, så jeg sletter de vandrette. Jeg ønsker, at det skal være mine egne målte værdier, der bliver angivet, så jeg højreklikker på standardafviserne og siger Formater standardafviserne, standardlinjerne. Og jeg kan her bede den om at vælge mine egne værdier ved at sige Custom og
specify value. Her vælger jeg så mine målte værdier. Og det gør jeg både positiv og negativ retning. Som jeg så får vist på mit ark. Herefter har vi et færdigt punktdiagram, som I kan arbejde videre med jeres resterende data.